Jamen, her så er det famøse hus, hvor jeg lige har mistet mit GoPro-kamera, fordi låsen simpelthen bare ikke fungerer, som den skal. Ganske almindeligt GoPro-hus, op til 60 meters dybde. Ingen problemer i det. Det skulle være således, at når man skulle åbne det, så skulle man tage fat her og trykke op på den her, hvorefter man kan åbne det på den måde der. Og det fungerer også fint nok. Problemet med det her hus er bare, at nu skulle det jo så være låst, og man skulle ikke kunne få det op umiddelbart. Men hvis man bare ganske almindeligt tager her, og lige vipper den her en lille smule, så ryger det lige op. Desværre skete det, at jeg var ude og dykke i dag, og jeg havde min harpun her med mit GoPro-kamera og det hele til at hænge på min bøje. Og det er jo mellem klipper og diverse ting, og der er lidt bølger og så videre, og det er åbenbart nok til at få den her lås til at gå op. Det synes jeg simpelthen bare, det er for dårligt. Jeg har skrevet til GoPro, og nu må vi prøve at se, hvordan de forholder sig til det, men jeg er ikke sikker på, at der sker noget i sagen. Men jeg vil bare advare andre, der har samme hus. Tjek jeres lås. Det ser ud til, at nogle af de her huse, det er defekte. Hvis man kigger på selve låsen, så er det jo således, hvis man vender den om her, så er det jo således, at der ser en lille pæl her. Vi går på den anden side. Der ser en lille pæl her, der skal forhindre det her i at kunne åbne og lukke uhensigtsmæssigt. Det er simpelthen for kleint og for dårligt lavet. Den her, den har måske også en defekt. Den virker sådan i støbningen lidt rund. Ikke desto mindre, så som sagt, ganske let at åbne det uden at aktivere låsemekanismen. Simpelthen bare lige ved at gøre sådan her. Bif, så er den åbent. Og når du sådan har det her udstyr på din bøje, eller hvor du så end har det, så kan der vel lige gnide sig lidt op af klippen. Altså man kan se, det er simpelthen let. Jeg kan gøre det med én finger, uden problemer. Der skal ikke engang trykke særlig meget til. Det er simpelthen for dårligt. Jeg mener, det er kamera til forholdsvis mange penge. Husen koster omkring 300 kroner. Det burde være fornuftigt lavet. Men det er det åbenbart ikke. Så det er lige en advarsel til alle jer, der har de her hus. Tjek for guds skyld, at det her, det ikke bare lige kan vippes op på den her måde. Faktisk uden at bruge særlig mange kræfter. Fordi så mister I simpelthen jeres kamera, ligesom jeg har gjort i dag. Så det er bare blot en advarsel til jer.